sidder vi på Bogforum om backstage på Tellerup sammen med tre nydelige unge Tellerup-forfattere. Og allerførst kunne I så ikke tænke jer at præsentere jer selv hver især, og jeg selv om hvem den heldige er, der får lov at starte. Du først. Jeg hedder Lene Dybdahl, og jeg er aktuelt med bogen Skyrild, som I kan se her på bordet foran os. Og derudover så har jeg skrevet fire andre fantasy-romaner. Og så vil jeg gå ud og videre til Boris. Jeg hedder Boris Hansen, og jeg er i gang med Panser-sagaen, hvor den første bind altså er vejen til Panser, den står her. Det blander high fantasy med dystopisk science fiction. Og andre har også åbenbart venner med begge to, for der er ingen, der simpelthen vil udfordre dig. Jeg hedder Nanna Foss. Jeg er også en medlem af Hovedkulde Unge Forfatter. Og jeg har skrevet de to første bind i den her serie, der hedder Spektrum. Den første bog hedder Leoniderne, det er den, der står her. Og det er en science fiction, paranormal-ish serie. Jamen altså nok i omegnen af 20 år, fra at jeg skrev meget i barndommen og skrev alt for lange stile og sådan noget. Der skete det, at der var en lang periode i mine 20 år, hvor jeg sådan, brugte rigtig lang tid på at læse om at skrive, i stedet for faktisk at gøre det. Jeg har købt så mange bøger om, sådan skriver du dynamiske karakterer, og sådan opbygger du en scene. Så du skrev ikke samtidig med det? Nej, det gjorde jeg nemlig. Jeg kan godt se nu, at det var i virkeligheden bare sådan en meget, meget avanceret overspringshandling, som jeg havde gang i. Det er sjovt. Jeg har aldrig læst sådan en bog. Altså, måske kan man sige, at jeg har taget sådan en opmændt skrivekursus, fordi jeg er uddannet fra universitetet, hvor man lærer at læse bøger på en bestemt måde. Det er faktisk rigtigt det med universitetsopgaver. Man skal ikke tro det, men der er faktisk rigtig meget overlagt i forhold til at strukturere sit stof. Så en tung universitetsrapport, det er det samme som skøl. Jeg vil gerne med en universitetsrapport også. Det er fordi, at mit speciale, det er faktisk den gyldne nøgle omsat til universitetsbog. For mig. Det er mere for at få den bedste bog ud af det. Jeg ved, i forhold til deadlines, hvis der kommer ikke så meget pres fra redaktørens side, men blandt andet, jeg ved, at du oplever mere og mere, at der er læser, der bliver mere og mere som ud. Og det er jo både en betingelse, men det kan også være forbindelse, det der med at have folk på venter. Der er folk, der skriver til mig hver uge, hvornår kommer træerne, og hvornår kommer, hvem bliver hovedpersonen i fireren, og ved du godt, at jeg bliver i hvert fald over 20 år, før at du sidste år kommer, og vil jo gerne give dem det, som du gerne vil have. Dedikeret fans, det gør det. Yes. Super dejligt. Det kan være det, der gør forskellen på, at lige giver sådan, når man har skrevet på kæden eller andet, og så får man en sød mail, og så tænker man, kom så med, må jeg lige se. Det øjeblik, hvor man først står med en tryk pæl i hånden. Jeg havde en lidt speciel oplevelse med det, fordi at det var så den førnævnte krimi, jeg snakkede om. At da den så udkom, så fik jeg en mail fra forlaget, et aarhusiansk forlag, det var ikke Tellerup, om at nu er bøgerne kommet, og så vil vi have fået et eksemplar på mandag, og jeg tog det lige op til weekenden. Og jeg kunne ikke gå og vente til mandag, så jeg tog ned til der, hvor forlaget lå nede, og der var jeg lukket. Og så brød du ind, ja, og stjæl dig. men jeg sneg mig nemlig ind, og så så jeg, indenfor der stod der en kæmpe palle med alle de her bøger. Og jeg stod der, og jeg kunne ikke lige at pakke folien op, der var ingen, der var opgang, der var helt stille og sådan noget, og så stod jeg. Og så pludselig så kommer den her matrone ned ad trapperne, og siger, du troede lige, du skulle have en gratis bog der, var. Og så tager mig i armen, og skubber mig hen mod udgangen,
og jeg taber fuldstændig mailet, og jeg behøver bare at sige, jamen det er min, og det kommer bare ikke ud, og hun er simpelthen, og hvornår kommer man skubbet ud og sådan noget. Og så lige da vi står der, så, jamen det, jeg har vundet den her krimi-konkurrence, jeg har skrevet den og sådan noget. Og så laver hun sådan 180 grader og kommer med, og nu skal jeg da se forholdet. Jeg er godt lige ved at få det. Ej, men tak. Det er i hvert fald uforglemmeligt. Men jeg tror aldrig, at jeg har sagt, at jeg er stor fan af Elton John. Men nu har I to vist også haft tænketid nok. Vi har allerede nok givet mig 20, så den vil jeg gerne høre, at du kan slå. Nej, altså jeg vil sige, takket være Tellums egne to YouTubere, så er jeg endt med at sige rigtig mange ting de sidste to måneder på videoen. Som at jeg elsker at lyde med hot pink undertøj. Jeg tror aldrig, jeg har sagt på videoen, at jeg er altid utrolig nervøs inden Boforum og Fantasy Bogmesser og sådan noget. Mega nervøs, og det er altid en rigtig fed oplevelse at være, fordi den der overgang fra, åh, jeg kan ikke, og jeg er bange for andre mennesker og sådan noget. Til. Det var faktisk ikke så slemt alligevel, det var faktisk rigtig fedt. Jeg sidder bare sådan fuldstændig. Jeg har aldrig sagt det. Det er den første vegan, vi må censurere. Det vil vi gerne se i kommentarerne. Hvad sagde jeg? Tusind tak for i dag. Alle tre, tusind tak, fordi vi måtte have lov til at tale med jer og lade dem invitere det på video. Og tak til alle jer derude.